Så gik den første time, og der er ikke sket ret meget. Lige bortset fra 17 gange op og ned ad stigen. En masse snit for at finde 2 fjollede vinkler. Du kan se, det er ikke 90 grader der, og det er heller ikke 90 grader der. Det er ikke nemt det her. Så er der kommet 2 brædder på. Det er helt vildt det her. Det er noget af en opgave. Det er ikke bare sådan lige 57 gange over ned ad stierne. Det kan gøre det. Så kom der et par brædder til på. Så er toppen ved at være færdig. Det grønne for neden er bare midlertidigt. Kan vi lige gå herover og kigge. Der er rigtig grim skorsten. Der er langt op. Så er vi heroppe. Så er der et lysjord der. 2 brædder til der, og 2 brædder til derovre. Hold da op. Det er vildt. Jeg har snart taget hele dagen. Så er vi nået til at lappe lidt. Der skal lige et par bind i. Men først så skal der jo lige sådan lidt gammelt tag ud her. Det fylder jo lidt alt sammen. Der mangler lige det sidste bræt på der, lidt på hjørnet og sådan, ja. Ja, så kan vi se, hvad vi er nået til. Så skal de have noget rør under den kæp der og hen under spidsen, og her bliver det færdigt. Det bliver tækket op, så kommer brættet der, og så bliver enden lige slået derop til, så passer penge. Ja, så har vi fået lagt et ben til i der, så skal der lige sådan nogle skruer i her hen af, og så skal det lige klappes op. Ja, så kommer skruerne på der. Duk. Ikke strammet nu, og så skal man lige klappe op. Sådan her. Fantastisk. Og så skal næste bund i. Så skal vi lige have det sidste lille bund i her. Der lige mangler, og som vi kan se, så er rørene jo lange. Så de skal afkortes med den hemmelige tækkemands afkortesteknik, som vi desværre ikke kan vise her på levende billeder. Så kom det bind på, så mangler der bare bræt der, og så lige lidt rør i hjørnet, lige til at fylde lidt op. Så man kan se, at de også afkortes lidt med den hemmelige metode, som vi for øvrigt kalder en Suleima. Så hokus pokus. Lige pludselig var det helt færdigt her. Så skal ham der bor her bare selv lige male lidt, så er det klinke-klanke. Lige puste taget ned der. Så er den fin. Så slut finalen. Står lige i stien, så han kan komme op og male. Og så skal vi lige have den sjove lille historie. Det var, at der er faktisk en tømmer og en tækkemand, der har kigget på bræt. Og de var begge to enige om, at det kunne bare ikke lade sig gøre. Så vi står her, mine damer og herrer, og kigger på det umulige. Tuski, goodbye, Ruth.